VM-sprinten 2013 afvikledes i den finske by Sotkammo. Mål og start var på et tæt pakket baseballstadion. Efter en imponerende kvalifikation, hvor Maja vandt sit kvalifikationsheat, startede hun sidst ud i finalen. Majas finaleløb rakte til en fjerdeplads 42 sekunder efter vinderen Simone Nigli og bare 4,5 sekund fra bronzemedaljen. Maja Alm, et lige ved at næsten løb ligner det. Hvad har du at sige? Altså, jeg løb et rigtig fint løb. Jeg synes, jeg havde svært ved at få helt gang i kroppen. Og jeg synes egentlig først, det var da Torbjørn, han stod op til sidste, at jeg sådan virkelig følte, det var et VM, jeg løb. Ellers så synes jeg havde lidt svært ved sådan at få det hele ud. Emma Klingenberg var forhåbningsfuld efter en god kvalifikation, men formåede ikke at udføre et finaleløb efter samme standard. Hendes løb resulterede i en 7. plads, 58 sekunder fra vinderen og 21 sekunder fra bronzemedaljen. Emmas skuffelse efter en flot 7. plads vidner om et højt bundniveau. Emma Klingenberg, du er færdig med VM-sprinten. Kan du sætte ord på, hvad der er sket? Altså lige nu er jeg ret skuffet. Det gik ikke helt, som jeg havde håbet. Så ja, det var nok et af årets vigtigste løb, og jeg følte ikke, at jeg løste opgaven optimalt. Så det er lidt hårdt lige nu. Athletes. Kolmanneksi 19,3 sekuntia jäljessä johtavaa Linus Lang. It looks like Annika Billstam there is taking the lead. She's coming to the finish just now. So a medal for you today. How are you feeling? I'm not understanding it yet. A medal? Oh, okay. Yeah. And this place, Finland, of course it's the best place to win medal. Yeah. And you weren't nervous being on home ground? Of course I was quite nervous. Yeah. But maybe it was a good thing. Yeah. Efter et fremragende kvalifikationsløb startede Rasmus Thrane ud som en af de allersidste på finalen. Thrane ender som nummer 6 efter et forrygende løb og var med i medaljekampen indtil det allersidste, hvor et dårligt vejvalg kostede ham andenpladsen. Rasmus Thrane Hansen, en 6. plads. Hvordan har du det? Jeg har det lidt dårligt nu. Nej, det var fandme hårdt. Hvis jeg skal citere Chris Anker, så havde jeg nok 27 kræfter tilbage. Og det var mit mål, at jeg bare skulle løbe til sidst og bare have det helvede til, og det lykkedes jeg rimelig godt med, synes jeg. Og så er det bare fedt at se, at det rækker til en 6. plads. Andreas Bosen havde i går sin VM-debut og sluttede efter et veludført løb uden de store fejl på en flot 26. plads, 1 minut og 14 sekunder efter vinderen. Bosen, hvordan gik det derude i dag? Jamen, det gik så godt det kunne. Altså, signalen kørte helt perfekt. Lige lidt læsning på kortet, inden du løber fra det, fordi det var virkelig svært i forhold til, hvad jeg lige havde forestillet mig. Men altså, jeg slipper ikke en post før, jeg ved præcis, hvad han kommer ind til den næste, og det kan jeg se, det gavner rimelig meget. Jeg kommer rimelig hurtigt i kontakt med ham, der starter før mig, og så har bare kontrol på det hele tiden, tager altid lige et bedre vejvalg, end han gør. Så, men jeg var overrasket over, at banen gik, som den gjorde. Vi var slet ikke oppe i skoven, som vi havde forberedt os på, og alle vejvalgene og alle de små stræk gjorde bare, at jeg aldrig rigtig kunne komme op i fart, som man plejer i sprintorientering. Det var hele tiden, hold dig på kortet, hele tiden kig, hvor du er. Så det var så intenst. Bodstrøm, congratulations, how do you feel? Congratulations, how do you feel? Feels amazing. Doing it here feels double the better.
second best. How do you feel? Bloody fantastic. I mean, fucking in there, done it, bang, happy. Is it a perfect race for you? Well, I'm not so sure. You know, there was a lot of route choice, so I'm not sure if they were good or not. But I think pretty close to a good race. I think. Brilliant. Lars Lindstrøm, en 4. plads, en 7. plads, en 6. plads og en 26. plads, så vidt jeg har forstået. Kan man tillade sig at være utilfreds? Altså, ja, 4,5 sekund, det er jo sådan, man står her bagefter og tænker, for helvede også, men nummer 4 er fantastisk flot, og en 7. plads til Emma er også fantastisk flot, og så ja, så må vi ikke glemme Rasmus, nummer 6, altså det er fedt. Og så, ja, så synes jeg bare, at se, at Andreas, han brænder sgu bare igennem og viser, at der er krummer i knægten, og blive nummer 26 på sit første VM-sprint, det satte nemlig godt.